Episode 2. Fandt hold 3 diamanter. Og nu er det episode 3. Nej, og de er stadig i gang med at strip mine. Jeg kan høre et skelet herinde med mig. Jeg ved ikke, hvorfor der... Er det snyd at sætte undertekster på? Den spawner derinde. Det har jeg. Det plejer man, der gør, gør man ikke? Jeg har ikke gjort det, men... Jeg har altid undertekster på. Det har jeg ikke engang tænkt over. Det synes jeg har set nogen gøre før. Ja, ja. Så jeg tror også, de andre gør det. Skal jeg have det til, eller skal jeg slå det fra? Jeg slår det sgu til. Ja, det er fint. Hvordan gør man? Option, music and sound. Silverfish. Jeg har stukket af. Mumi. Sådan. Okay. Monster Hunter. Hold da op, hvor er der mange. Experience gained. Water flows. Skeleton rattles. Block breaking. Block brok. Okay, kan vi lige få den igen, den der med underteksterne? Ind i sounds. Ind i sounds. Og så den... Ja. Toggle ned og større. God idé. Og i lava. I kan godt lukke af efter jer selv, hvis I vil, fordi jeg har taget basen med på ryggen. Okay. Super. Jeg miner videre med den her silverfish. Åh, jeg får en lava her. Ja. Nice. Ja, men hvis vi kan finde vand nu, så vil det ikke gøre noget til gengæld. Det vil være ret lækkert. Lava pops. Jeg har ikke snakket mere debility på min pickaxe. Nope. Det vil være slut også. Bruger I jern til at mine? Ja. Yep. Nå, jeg bruger bare sten, og så gemmer jeg jern til diamond. Ja, så meget behøver du at gemme den, vil jeg sige. Skal nok være sådan nogen lige. Hvad er det, der siger, hvordan? Næ. Det er bare specielt. Der er ikke nogen, der bedre. AP. Ja. Har du noget jern, du kan lave til mig? Ja. Yep. Og KU er på halv liv. What do you need? En lille jernpx. Ja. Jeg står lige her på den. Goddags. Hey. Sådan der. Skal vi lige have noget lys derhen, Mumi, inden du giver mig et nervesambrud? Så. Kan vi få afleveret til? Der water flows? Water flows? Ja. Jeg kan lige smide jern ind der, og jern ind der, og guld ind der. Okay, jeg kan køre water flows. Kan du se den på radaren, Mumi? Water flows? Den er der et eller andet sted der. Hvor du? Jeg skal lige stå her, hvor du står. Ja, det er her over. Wow, der står ikke noget. Der. Water igen. Flows. It really, really lige flows. Lige der, hvor vi er. Det må være over eller under. Hvorfor kom? Det kommer ikke for mig. Hvorfor water er den der? Til venstre. Ja, der er jord derovre også. Jeg får en diamonds. Sådan, Beduna. Nice. Beduna, er du inde ved siden af mig her? Good work. Maybe. Ja, water flows, det er lige her. Det vil sige, at det... Beduna, grav lige ind i sidevæg. Den, ja, den er den over eller under os her, lige her. Er det? Tør vi at gå efter det? 6 styk. Hey. Sådan. Hvad skal vi gøre med dem? Her. Vi har nu 30 styk. Vi har mobil base herovre. PX. Han er her. Thank you. Jeg går lige hen og kigger. Beduna, kan du finde tilbage til den mobile base? Hvis det er der, hvor du står, så kan jeg godt. Fedt. Oh. Det er lige præcis her, hvor jeg står. Der er... Oh. Der er også waterflow, ser han med mig. Nice. Så er det bare, hvem der finder vand. Hvem er diamantansvarlig? Det har vi ikke endnu. Det har vi ikke endnu. Der er vi bagud. Jeg har fundet en grotte. Den støder vi alle sammen på efterhånden. Jeg synes, det skal være Beduna. Det kan du sagt. Jeg har fundet guld. Jeg har også fundet skelet. Pas på. Okay. Ja. Guld var meget fedt, men skelettet var lidt en dårlig nyhed. Lige af for skelettet, så vi... Mangler du jernhakke, Beduna? Nej. Jeg har stadig noget af for en. Beduna, var det også dig, der var guldansvarlig? Ja, det var mig. Ja. Blev jeg lige pludselig også diamantansvarlig eller hvad? Sådan du ser også. Jamen her, så gik til mig. Jeg kan også få noget lapis. Så. Alright. Lapis? Nice. Der ligger diamonds der. Der er nogen, der har skin også, ikke? Jeg har også fået noget vand. Jo. Jeg har 2 lever. Fedt. Jeg har fået en creeper.
Så Torten, han har lige fået sit liv lige før, nu har han mistet noget mere igen. Åh oh, nej. Det er vores fordel. Ja. Prøv. Alt er okay, alt er okay. Okay, godt nok. Så æbler vel? Jamen han havde fået han havde fået liv igen, og så han allerede mistet det igen. Ej. Hold det gik op. Bare ret hurtigt. Det er trist. Har de fundet hinanden, tror jeg, med så rimelig stille ud? Ja. Hvor mange æbler har vi nu? Er det sådan, så vi skal have et hver i backup? Og kun to. Shit. Ja, det bedste og så har, men så har vi så 8 ingots. Så det ja, hvis alle havde to hver, ikke? Jeg har fundet noget mega fedt. Jeg har fundet emeraler. fedt. mega brugbart. Der er ikke nogen, der havde held med vand. Ja, nogen af jer, der lige har gravet i med skovl. Ja. Eller gravet jord. Ja. Okay. Jeg graver lige nu. Vi gik sgu da forbi noget vand henne i starten. Eller ikke i starten. Altså, jeg har fundet vand. Nå. Hvordan kan I ikke... Chok. Silverfish. Jeg mistede halv liv. Mumi, kom her hen. Mumi, er du vandansvarlig? Mumi. Vi skal have 4 spande lige meget hvad. Vi skal have vand. Så vi skal have ellers 2 vandkilder, ikke? Ellers så tage lava i dem til en start med. Der er vand her. Jamen jeg har jo ikke noget til at lave spanden. Ja, kom tilbage til basen. Okay, jeg kommer. Der er 4 spande klar. Skal jeg løbe lidt? Jeg har ikke mistet noget med. Jeg har ikke mistet noget med endnu. Er det dig, Bruna? Ja, det er mig. Er du vandansvarlig her? Okay. Ej, men så løber hele vejen herhen, og så... Nej, han kommer her. Han kommer der. Okay, så smider han tilbage igen. Okay. Så bliver jeg kobbelstolen-ansvarlig. Jeg skal selvfølgelig have en. Nej, det skal du ikke. Han fylder dem. Hey, er I klar på... Hvem skal have diamanter? Her. AP er diamantansvarlig. Hvor spændende. Her. Dem har AP. Ej, nu er der totalt kaos i logistik. Sådan der. Så skal jeg lige tilbage her. Ja. Okay, hvad gør vi med diamanterne? Hvad skal vi satse på? Skal vi starte med svær, egentlig? Der er rigtig meget guld op i en grotte. Vi skal bare alle sammen op i grotten sammen for at få det guld. Og jeg skal have en pickaxe mere. Ja, men pickaxe har jeg klar til dig. Den er her. Værsgo. Okay, jeg har skaffet noget vand nu. Men spørgsmålet er, om vi skal vi gå efter diamantsvær, som man tager start med? Hvis vi går efter 4 diamantsvær, så har vi 7 diamanter tilbage. Kan vi få bare ind på den? Hvad giver diamantsvær? Er det 9 damage eller sådan noget? 7 damage, 1,6 attack speed. 7 damage, sagde du? Ja, det er en mere end jern. Er det så ikke mere worth at tage armor? Ja, det tænker jeg også måske. Ja, okay. Men det bliver ikke noget at få armor til alle, vel? Nej, altså... Hvis vi ikke kan nå at få armor til alle, så lad os, så lad os i stedet gå efter sværene, siger jeg. Okay, og vi har 7 diamanter tilbage stadigvæk bagefter sværene. Så kan vi jo stadig lave et par sko eller sådan noget. Tak. Ja. Du skal jo smide alt det der ubrugelige... Ja. Der var kun én vandkilde derhenne. Nej. Er jeg for noget? Nej, vent. Men AP, der er noget vand herhen. Ja, jeg ved det godt, men Mumi har, Mumi var også vandansvarlig, før han undersøgte højre venstre. Der er guld lige her. Jeg har fundet vandet. For helvede, Mumi. Vi har nok set golden af mere nu. Jeg kan godt høre det her. Jeg er sgu ikke særlig god til det her vandansvarlige. Jeg har fundet et skelet. Au, jeg blev ramt. Nej. Har du den? Han skyder på mig, og jeg har ham. Okay. 2 pile. Goodie. Han kan vandansvarlige komme tilbage og hente vandet? Jamen, jeg henter vandet. Så kan vi komme hen til Værsinger og hjælpe ham. Jamen altså. All good. Sådan der. Så er der vand. Så skal jeg bare lige fylde de andre to op her. Så har jeg taget guldet. Vi har 3 æbler nu. Skal vi begynde at dele dem ud? Der er guld her. Meget guld. Ja, kommer. Mumi, du får et æble her. Ej, tak. Oh, det er nice. Vi gemmer dem jo bare, tænker jeg. Ja, selvfølgelig. Det er jo fint nok. Hvem vil jeg have et æble? Ja, der kommer mere guld her. Okay. Hvor langt er vi fra... Der kommer et helt guldæble der, 8 års. Det mangler 5. Okay. Kast gerne et, hvis vi vil... Her er der vandspanden. Kom og hent. Sådan der. Jeg må lige dele ud. Jeg har ingen plads i min inventory. Ja. Skal lige rydde. Jeg har stadig taget 2 her. Godt. Jeg har en på mig nu.
Jeg tror, det er nat. Igen. Ja. Det er blevet nat igen. Name. Spawn of Phantoms. Skal jeg gemme den der emerald der, eller skal jeg smide den her helvedes til? Bare smide. Gud, ja, der kan da godt komme Phantoms, kan der ikke? Jo, men vi skal helst ikke op, når det er nat alligevel, så... Det synes jeg er rigtigt. Men bare i tilfælde af, vi pludselig er nødt til det. Ja, der er sgu ikke noget at gøre ved det. Nye. Hvor langt er borderen for os, det kan vi ikke... Ja, der skal vi lave en seng og hoppe i den alligevel. Skal vi videre, eller hvad? Skal vi mine videre? Ja. Vi kan ikke se borderen. Er nogen, der husker, hvad spawnen var? Jo, vi kan. Den kommer dernede. Spawnen, det er minus 337. 100. Skal vi op i den der grotte der, så skal jeg altså lige rumpe neglen og komme ned til mig. Ja, jeg kommer ned til dig. To sekunder. Sådan der. Så er det sidste minet. Ja. Beduna. Der er lige det sidste guld her. Okay. Og der ligger jern her på vejen. Der er en edderkop her. Den kan vi godt bruge. Due. Ja. Der var du. 8 stykker. Fik noget string ud af det. Tak. Så kører vi. Der er en stor ravine hernede. Virkelig stor. Crafting table. Vi kan lære den på. Ja. Diamond niveau. Okay, det er meget fedt. Jeg er ret sikker på. Hernede? Nå, nej, jeg fandt bare noget jern. Nå, prøv at løbe værsikker hen. Du har han videre? Jeg vil bare videre i grotten. Vi skal bare den her vej til. Jeg løber op og rundt i grotten. Okay. Ja, det er han er. Jeg ved det ikke. Er det ikke der? Ned ad gangene, værsikker. Ja, ned ad min gang, ikke? Jo. Nu kan jeg se værsikker. Han er helt derovre til højre. Og så kommer I til en grotte, og så skal I gå til højre. Til højre? Kommer I rundt. Det er den her vej. Er det her? Nej, ikke den vej. Min. Mere guld her. Det er ikke den vej. Det er ikke den vej, vel? Nej, okay. Måske op her. Og derover mod der, hvor jeg kigger. Hans name tag var helt derover. Ja. Det er den her. Så er der nogle zombier her. Der er i hvert fald guld her. Ja, okay. Jeg har ikke taget guldet endnu. Der er rigtig meget guld her. Fantastisk. Et eller andet herinde. Altså, jern er jo ikke på... Det er på ønskelisten, men det er ikke øverst på ønskelisten endnu. Har vi ikke masser af jern? Jo. Så kun hvis man løber ind i det. Jeg har lige en... Jeg har en 31 styks, så det er fint nok. 31 jern? Ja. Oh, jeg har 8. Du kan lige få dem her. Ja. Så. Ja. Jeg synes, jeg er en zombie. Og have noget guld, Beduna. Det skal smeltes, men du er guldansvarlig. Hvornår smelter vi guld? Ikke nu. Vi skal lige finde ud af, hvad missionen er nu. Var det der vej den gode værsingerløb? Jeg har fundet flere diamanter her. Okay, det er så gengæld godt. Se, det er lækkert. Sådan. Emerald igen. Ej. Kun 2 styks. Men det er levels. Kan vi snakke om... diamanter. Det er lidt trist. Der er obsidian. Det skal vi jo også have. Altså... Ja, det er nok. Men har vi nogen planer om at tage til Nether, eller hvad tænker I? Jeg har aldrig taget til Nether i mine UAC'er, men det er heller ikke, fordi jeg har været den, der har vundet flest UAC'er. Jeg tror sgu ikke, jeg er mod på det. Nej, altså, hvad kan vi få dernede? Det er ikke det vildeste, vi kan jo... Få nogle potions. Du kan lave potions. Ja. Creeper. Au, mummi. Ej, 1 HP. 2 nede, det er fint. Jeg troede, du havde 1 tilbage. Nej. Den fangede mig i en vandstrøm. Jeg kunne ikke gøre en skid. Der var 4 guld heroppe i loftet, lige over os. What? Husk at blokere vandstrømmen af, så I ikke bliver fanget af dem. Ja. Guld. Men skal vi løbe sammen, eller er det bare... Ja, jeg kommer lige om det. Jeg er lige i gang med det. Ja. Off the... Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Og jeg er i nærheden af en af jer. Det er mig. Der er mere guld herhenne. Jeg er gået totalt... nej. Silverfish igen. Ja. Måske skal vi... Måske skulle du komme herop. Vi skal også sørge for at komme ned på diamantniveau igen. Ja. Det er jeg selvfølgelig, så. Eller guld. Jeg er forsvundet. Jeg er blevet væk.
Nej. Jeg så dig lige. Nu er du væk. Men der. Jeg følger bare efter. Oh, vent, der er tag derovre. Name tag. Hjælp. Kan du se mig? Kig mod vest. Jeg kan se Mumi løb rundt derovre. Okay. Så mig værsinger, vi er her. Ja, Mina. Hvor blev jeg af? Jeg står stille. Okay, nu er det mig, der er væk. Hvem er det, der har en hund? Ja, jeg kan også godt se. Det er bare mig. Han vil gerne være med. Hun, den, hele ham. Mumi, jeg synes ikke, du står stille. Nå, ja, det. Jeg står stille nu. Beduna? Ja. Så hvor er du henne? Hvor er I henne? Jeg lader løbe efter jer. Hvor er Unshift? Og der. Det er HP. Den der. Så lykkedes det. Tak. Så I, kan altså, I kan altså med fordel fjerne de der vandkilder, eller lige spærre dem af, sådan, så I ikke bliver så... En pavlig. Buttruck dem. Gør jeg også, mand. Gør jeg også. Ja. Der er Beduna lige der. Hov. Der gemte hun sig. Ja, jeg shifter lige lidt. Men ja, hvad er vores plan? Skal vi bare finde flere ressourcer eller hvad? Ellers skal vi op til overfladen og have det... Jeg vil nødt til at have noget sugarcane. Hvor der guld? Vi kunne jo også i princippet, nu når vi er så mange, altså vi er fire her, vi kan dele os op, så to miner og to over på overfladen. Åh, det er svært. Hvis vi, møder vi har nogen, fire minutter til det er lyst. Tot. Skal vi så ikke begynde at lave en gang op og så lægge på lur? Jo, det synes jeg næsten, vi skal. Skal det. Hvad med, hvor mange, altså de mænd, der havde vi... Hvordan var det med æbler, altså? Svær kan vi lave? Vi har to færdige æbler her. Vi har altid med her, Mumi. Hvad siger du, mangler godt den? Er det bare mig, der er bagud her, eller hvad? Ja. Ej. Og det her, det burde jeg egentlig spise, fordi det giver healer kun to hjerter. Ja, du mangler halvandet. Ja. Mumi, du kan jo spise dit, hvis det er... Giver det to HP, eller hvad? Ja. Ja. Det kan lige godt til det. Lækkert. Alright. Altså ja, vi har 7 dia. Det vil være rart med lidt mere, men altså skal vi ikke bare komme op af? Jo, det tænker jeg. Jo. Altså hvad mindre vi bare går ned og går all in på diamanter. Altså, det kunne være lidt fedt, hvis I alle sammen kunne komme i Diamond Gear, ikke? Altså. Det kunne være mega fedt. Jeg tror, at der er nogle af de andre, der går efter Diamond Gear i hvert fald. Sådan. Så har vi næste 2 minutter i hvert fald plus 1 liv. Nå, vi er oppe ind. Ja, altså, der skal laves et call i hvert fald, om vi går efter fuld dia, eller vi går op og tager en chancen med noget. Hvor mange æbler har vi tilbage? Hvor mange guldæbler har vi? Jeg har 1 æble. Jeg har 4 stykker guld på mig. Jeg har 2 rene æbler og 1 guldæble. Okay, kom herhen. Der er masser af guld til dig, Beduna. Eller, jeg har også 1 stykke her. I kan jo eventuelt lige gå i gang med at smelte det. Ja, skal vi lige smelte lidt? Går jeg opad. Skal vi lige sætte Lost Basis? Så går jeg så lige ned og kigger efter diamanter, imens vi lige går op her. Det er lige hernede. Det kan vi lige så godt, imens vi venter. Jamen, så længe du spiller den helt sikkert, du ved at... garantere 0 død, så... Jamen lige med så dør jeg måske. Ej. Ja. Nej. Tillid, AP. Du skal have tillid til mig. Jamen, det har jeg også. Så længe du stiller garantier, ikke så? Jamen, det er garanti. Jeg er garanti. Sådan der. Jeg garanterer, at jeg finder minimum 1 diamond. Sådan der. Og jeg har stadig 2 diamanter på mig. Hvem har det? Har du det, Værsinger? Mm. Det er en game changer. Det er en game changer, man. Sådan. Jeg har lavet et guldæble mere. Fedt. Det er overhovedet ikke en game changer. Jeg har fundet borderen. Borderen. Så har jeg lige ved at slå mig selv ihjel. Borderen er tæt på os. Okay. Det skal vi være også for. Jeg har fundet guld, og tør jeg tage chancen, når borderen er lige her? Ja, det gør jeg. Så længe du ikke dør, så er det okay. Hvis jeg er hurtig, så dør jeg ikke. Spørgsmålet er min. Yeah. Vi ses! Ja, tak for denne gang. Vi ses i næste afsnit.